Så prøv bare at lade os starte med den næste, fordi så kan du nemmere komme til. Det ved godt, hvor. Ja. Det ser vildt ud, jo. Det er jette wild, det der. Og den går ikke over på den her, så starter den. Nej, ikke mere. Det virker! Simpelthen. Vildt.